Nej, men hallo, det er jo pissevært, at jeg er slag. Det er jo ikke noget med surf, det er jo sådan noget almindeligt. Ja, ja, det ved jeg godt, men det er god. Jeg tror, at han er god til at slå. Ja, han er ikke slået. De kan ikke slå, yes. Han står på, at han er god. Lad os bare kun sætte den her.